Ja, velkommen til endnu et afsnit af The Journeyman. Vi har fået nyt job, ikke kun i England, men vi har også fået et landstrænerjob. Vi er kommet til Iran. Ja, jeg er simpelthen blevet landstræner for Iran. Og der er problemet med det her, det er jo, at der er ikke så mange iranske spillere i mit save her, og det kommer til at give os lidt udfordringer, men jeg tænker, jeg håber på sigt, at der kommer nogle talenter, og vi kan udvikle det iranske fodboldlandshold. Lige nu ser det lidt sort ud, faktisk, for at være helt ærlig. Jeg ved ikke rigtig, om jeg fortryder sig, ja. Vi kan starte med at kigge på holdet. Der er ikke ret mange flere spillere, end det, som jeg har på holdet her. I kan også se, at der er nogle positioner, som er meget, meget tyndt besatte. Vi har kun én iransk målmand i hele spillet. Der er ikke andre end ham. Så hvis ham her, Amir Abdasalah, som spiller i Matimo, i den portugisiske bedste liga, jamen hvis han bliver skadet, så har vi ikke andre end ham. Han er faktisk ønsket af Lazio. Så han er faktisk en rimelig hæftig målmand, vil jeg sige. Det kan jo faktisk være, at vi skal prøve at få ham til Swansea. Det kunne være fedt at have... Nej, det vil han ikke. Men det kunne være fedt at have en iransk spiller på Swansea. Så vi kan være med til at træne lidt. Det tænker også, at nogle af de ungdomstalenterne, de kommer til Swansea og spiller. Der er lidt med nogle arbejdstilladelser og sådan noget, der bliver lidt svært at få. Men det kunne være fint at prøve. Udover det, så er der egentlig ikke så meget at sige om det her iranske landshold. Vi kan prøve lige at se sådan stjernespillerne. Vi har ham her, Ali Golisadeh, fra han spiller i Charleroi i den bedste belgiske liga. Vi har en angriber fra Sparta Moskva. Vi har en venstre midtbane fra Brighton. Charleroi igen, en midtbanespiller. Så har vi Al-Duhail i Qatar. Amin Al-Ghafa i Saudi-Arabien, Lausanne, Sheffield United, Ahmad i Rusland, Darmstadt i Tyskland, Rostov i Rusland, Martimo, det var ham vi så på før, og så videre. Vi har en fra det iranske hold. Fint. Så, der er der lidt spillere at gøre med. Nu kan jeg så se, at han kan kun spille 45 minutter. Eller må. Men det er det problem, når jeg ikke har nogen at skifte ud med. Super. Det er simpelthen, når man er landshold i manager, så har man en landsholdspulje, hvor man har alle sine spillere. Så kan man tilføje at fjerne nogle spillere, hvis der er nogen, man tænker, man gerne vil have. Det er hele min pulje. Det er det, jeg har at gøre med at spillere. Og det er ikke mange. Noget andet var, hvis vi var et dansk landshold, eller et hold, som hvis liga jeg havde uploadet i spillet. Det har vi desværre ikke. Nu er der også nogle restriktioner for, hvem der må spille. Vi skal spille en venskabskamp mod Paraguay. Jeg ved ikke, hvad jeg skal forvente den her kamp, fordi jeg har ingen anelse om, hvad niveau de er på. De ligger nummer 41 på verdensranglisten. Det er jo så. Det er faldet rimelig meget. Det er faldet fra nummer 32 til 40. Og nu nummer 41. De er for nylig røgnet ud af det, der hedder Asian Cup. Det røgte ud til Thailand. Nej, det gør det ikke. Kina røgte ud til kvartfinalen. Hvorefter han blev fyret, den iranske træner. Så Asian Cup er jo svaret på hvad hedder det, det europæiske EM. Og jeg tror det bliver spillet 19, hver fjerde år blev det spillet. Så det er jo ligesom EM. Så har de været ved VM. Der tabte de til Frankrig, Italien, vandt over Nigeria 2021. VM kval i 20, der er stadig VM kval i 19. Asian Cup.
der tabte de bronzekamp til Australien. Spændende. I 18, der var det bare venskabskamp, så det er et hold, der kan tydeligvis forbedre sig. Vi har arrangeret en masse forskellige venskabskampe. Det kan godt være, der kommer noget VM-kval på et tidspunkt, der går ind over det hele og ødelægger det hele. Men i hvert fald har vi Paraguay nu her. Så i juni har vi to venskabskampe, en mod New Zealand og Saudi-Arabien. Så har vi venskabskampe mod Irak og Qatar. Kina i oktober sammen med Chile. Og Indonesien i november. Og vi må se, om vi når at spille alle kampene, inden vi skal ud i noget VM-kvalifikation eller et eller andet. Det må tiden jo vise. Vi er med noget VM-kval. Hvornår vi indtræder i runden, det ved jeg ikke helt endnu. Det kan man ikke rigtig se, tror jeg. Nej, det kan man ikke. Turneringsresumé. Nej, der er ikke noget endnu. På et tidspunkt, så skal vi ind i den her kvalifikation. VM-kvalifikation i Asien. Og hvordan den spiller og gør ved, det ved jeg ikke endnu. Men det finder vi ud af, hvordan det kommer til at gå. Men i hvert fald første omgang, så har vi en træningskamp mod Paraguay. Jeg tror bestemt ikke, vi er favoritter. Det irriterer mig lidt, vi mangler en målmand. Men der må komme nogle talenter på et tidspunkt. Og holde løbende øje med, om der kommer nogle iranske talenter. Det kan godt være, der kommer nogle der er halvt svenske eller halvt danske. Eller hvad det nu kan være. Som vi kan få overtalt til at spille for de iranske landshold. Hvis de er halv iraner, så kan de spille for landsholdet. Og så er det med at få dem låst til nationen. Det kender vi også sådan fra andre, eller fra sporttræninger også i virkeligheden, at hvis man har nogle spillere, som kan spille for andre landshold, så er det med at låse dem. Vi havde med Jannik Vestergaard fra danske landshold, som egentlig godt kunne spille for Tyskland. Og lige sådan, når han spiller en officiel kamp for landsholdet, altså danske, men så er han låst til det danske landshold. Og det samme gælder her i, at hvis vi får nogle iranske spillere, nogle der er halv iraner, jamen så kan vi få dem låst til iranske landshold. Og det tænker jeg, det er meget vigtigt at få gjort, hvis vi finder nogle spillere, vi kan bruge. Ja. Nu varmer holdene så lige op. Det tager bare lidt tid. Ja. Det tager lidt tid. Nå, jeg vender tilbage, når kampen er klar. Nå, det er den måske nu. Jo, nu kommer. Super. Det kan du godt tage lidt tid, det her. Det går ikke så stærkt der. Sådan der. Kom så, drenge. Andre målmand, han må bare spille de der 90 minutter, selvom hans klub siger, at han ikke må. Det kan jeg ikke tage mig af. Jeg skal bruge ham. Det er den eneste, jeg har. Og vi spiller i grønt. Som I ser. Jeg må se, jeg har ikke nogen kendskab til det iranske landshold. Men det er meget fedt at lære noget nyt at kende. Der var 1-0. Sådan. Akabe Vasai. Vasai. Vi spiller på udebane. Vi spiller i Paraguay fra Defensores del Castro. Sådan, få den væk. Ja. Ui, det er godt taget, målmanden. Det var fedt med en sejr her. Min første landskamp. Det er jo ikke godt nok. En dansk landstræner for Iran. Det er vi sjældent set. Jeg tror aldrig, jeg har set før. Jeg tror, vi havde Sir Piontek, der var med. Ej, det var ikke det andet, han var det. Uish. Ja. Og så er spil. Sådan der. 2-0. Af Jan Ban. Det ved jeg ikke, hvad han hed. Jan Ban. Gør det, han var lige. Godt reddet af målmanden igen. Så skal der bare kontra på igen.
Ui, tre, hold da op. Det går sgu da egentlig meget godt. 3-0 over Paraguay. Det er nok ikke lige tippet den til. Det er ganske udmærket, drenge. Kan vi få den til 4-0? Ush, det var tæt på. Vi kører dem i over. Fedt. Det har jeg ikke lige regnet med. Det skal være lidt om. Det giver jo lidt point på hvad hedder det, på verdensnavn næsten. Det er der ingen tvivl om. Jeg tror bare, vi skal fortsætte med at spille så godt. Det var helt vildt. Vi fortsætter bare, drenge. Perfekt. Kører bare. Og vi spiller, tror jeg, vi har en midtbanespiller og en højre kant, som ingen kan spille i positioner, fordi vi skulle spare, hvor han lidt skulle sidde ude. Det var fint. Ui. Nå, skal vi prøve at bringe de to spillere ind, som der blev bedt om at skulle sidde over. Ham der. Og ham der. Den anden midtbandspiller spiller ikke sin bedste kamp. Oh, den er så. Det er ham der. Han spiller Brøndby. Kender en spiller. Fedt. Kender en spiller. Nosu Norosi. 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 Ja. Ui, det kommer skade til en midtbandspiller. Det er jo ikke godt. Har vi noget at skifte ud med? Det er meget, meget, meget lidt. Vi må sætte ham ind. Jeg ved ikke, hvad han... Han bedst som... Forspiller? Nej. Defensiv. Han kommer ind som defensiv midtbanespiller. Og så... Han kan også spille defensiv. Ikke rigtigt. Han er ikke bedst som højre bak. Eller venstre bak. Sådan der. Prøv at skifte ham derud. Det prøver vi. Prøv lige at bringe lidt nye spillere ind. Jeg tænker ikke, det gør så meget. Lige prøve lidt af. Det er jo trods alt... Der er ikke så mange flere. Okay, fair nok. Smid bare lidt. Prøv lige at skifte lidt ud og lave lidt om i taktikken. Vi skal lige kende holdet lidt. Se hvad de kan. Og så... Mohammadi. Sådan der. Ali Golisade. God, han scorede det også før gange. Nej. Ja, okay. 4-0. Det er da udmærket første venskabskamp. Det er da ikke til at klage over. Fedt. Kom så, tak der. Ui, godt reddet af målmanden. Ham kan vi ikke undvære. Hvis vi mister ham, skade, så er vi... Så har vi problemer. Lad os sige sådan. Så har vi store problemer. Vi har ikke andre end ham. Kom så. Ja, ja. Første menneske skal komme 4-0. Det er ganske udmærket. Og så på udebane. Iran, der vinder 4-0 over Paraguay. Det havde jeg nok ikke lige oddset, hvis det var... Hvis jeg skulle smide penge på den. Fantastisk. God start som landstræner. Irans mader. Paraguay venskabskamp. Ja tak. Fedt. Det var det. Det var min første landskamp for Iran i min journeyman. Hvor vi også er i Swansea. Vi er allerede oppe på nummer 38. Gik sagt. Så... Vi er på vej, vi skal op som, jeg vil gerne op i top 10 på sigt.
Det er sjovt, at nu ser de rivaliserende lande. USA, Japan, Irak, Sydkorea, Saudi-Arabien og Israel. Ja, man skal ikke blande på sport og politik, siger man, men Israel og USA. Ja, okay. Nå, jeg vil sige tak, fordi I så med det her lille landsholdsafsnit. Der kommer flere af de her landsholdsafsnit snart. Ja, jeg vil sige tak for nu. Tak, fordi I så med. Gør det godt. Hej, hej.